Der er lige kommet en pakke ind døren. Her på mit lille kontor. Ja, vi bliver nødt til at kigge på den. Simpelthen. Fordi Elon siger mig, at det nok er den nye M2 MacBook Air. Så lad os lige få den over på bordet og se, om det rent faktisk er noget værd. Jeg har jo ikke åbnet den af, vel? Grunden til, at jeg tager telefonen frem, det er sådan set fordi den her MacBook er ikke min. Det har jeg ikke behov for. Jeg har den her gamle fister, og det er mere end rigeligt til mig. Plus, da jeg kører 2 Windows PC'er. Så jeg har rigeligt med PC'er at gøre godt med. Så jeg sender lige en besked, samtidig med at åbne her. Fin lille kasse. Som et andet. Skal vi se, hvad den kan? Yes, der er hul. Lad os kigge på sagerne. Med boksen har vi selvfølgelig computeren. Min søster, hun har simpelthen valgt, at den skal være i midnatsblå. Der er rygter om, at den skulle afgive en hel del fingerprint på, så nu må vi se, hvordan den klarer sig på den test i hvert fald. Indtil videre ser det ikke ud til, at jeg har afgivet nogle fingeraftryk. Så har man også et USB-C til MagSafe-kabel med. Og selvfølgelig de gode gamle papirer her. Og også lige en lille ladeklods. Og den her ladeklods er lidt speciel, fordi nu kan du dele med dine venner, eftersom det er, at den er dual ladeklods. Så du har 2 indgange på 37 watt, kun 35 watt. Stadig fin nok mængde strøm. Med de her nye chips, som det er, Apple har puttet i, og det gælder både M1 og M2, der er utrolig god power efficiency, hvilket vil sige, at den bruger ikke særlig meget strøm, når det er, at den så rent faktisk kører, selvom den kører på max power. Så det betyder ikke så meget, at den ikke lader nær så hurtigt. Jeg kan se, at den allerede afgiver en lille smule fingeraftryk, men det går nok. Nu er det sådan set bare på tide at få sat den op, så lad os starte med at åbne den op her en gang. Lad os lige gå igennem setup-processen her. Okay, det ser ud til, at kablet faktisk er ganske okay langt. 2 meter langt braided kabel. Med selvfølgelig MagSafe på her. Vidunderligt, de har taget det tilbage en gang. Klar til at høre den snap i. Så skal jeg sådan set bare i gang med at overføre alt fra den her over på den her. Well, jeg gik ud fra, fordi det var en kablet forbindelse, at det var, at tingene ville gå lidt hurtigere. Den har været i gang i cirka en halv time nu, og det her, det er, hvad den skriver. 1 time og 50 minutter endnu. Jeg havde virkelig regnet med, at tingene ville gå hurtigere, bare fordi det var, eller fordi det var kablet. Noget tyder på, at det ikke er scenariet. Jeg tænker lidt, at i mellemtiden her, kunne være, at man lige skulle fikse alt det her mega rod, jeg lige har fået lavet mig her. Så tror jeg egentlig også gerne, at jeg vil sætte mig til at redigere nogle billeder. Men ellers er jeg tilbage lige om lidt, hvor vi så får kigget på, hvad den der MacBook Air M2, den rent faktisk kan. Så nu er den simpelthen done. Det tog også kun omkring 4 timer eller sådan noget den stil. Man skal virkelig sætte pris på, hvor nemt det efterhånden er at sætte en ny computer op. I hvert fald en ny MacBook op. Det synes jeg virkelig er imponerende. Det er stort set bare at gå ind i den der overførselsassistent, og så egentlig bare sige, nu tager vi det ene kabel, stikker i den anden, og så ruller det bare derudad. Altså, det er virkelig, virkelig simpelt efterhånden. Så nu er den fuldstændig ens. Den er ikke lige overført selv ved baggrunden. Den gamle model, hun havde, den var fra 2016, og den havde de her butterfly-taster. Der er en massiv forskel. Prøv at se det her en gang. Prøv at høre. At der er de gået tilbage til de der scissor switches, kan jeg kun være fan af, fordi hold nu op, hvor er det meget bedre. Jeg kan selvfølgelig ikke sætte sådan noget som Touch ID op for øjen, eftersom
Det er ligesom, at hendes finger, der skal bruges, og ikke min. Men udover det, så er den sådan set, som den skal være. Vi kan lige teste kameraet. Fordi det skulle efter sigende være et 1080p kamera, der er kommet på. Kvaliteten på det her nye kamera, der de har heroppe med 1080p, absurd godt. Altså, det er lidt grynet. En lille smule grynet. Men taget i betragtning af det gamle, som de havde på 720p, absurd stor forskel. Følger også godt med. God responstid. Trackpadden på 2016-modellen, hun har her, den er sådan rigtig hård at trykke ned. Hvorimod den her, den er blevet noget lettere, virker til at være lidt mere, hvad skal man sige, mushy. Lidt mere, eller tasterne også faktisk, som også er blevet markant bedre jo. Min søster, hun skal hovedsageligt bruge den til skolebrug. Og der ved jeg, der er helt sikkert en hel del af jer, der er der sådan, vil stå derude. Jamen, den nye M2-chip, den kan ikke køre mange af de programmer, vi skal køre. Og det ved jeg også har været hendes problem. At hun simpelthen har troet, at hun ikke kunne køre programmet, eksempelvis TI Inspire. Men det er simpelthen sådan, at sådan noget som TI Inspire, der vil den prompte dig til at downloade et program, der hedder Rosetta. Som grundlæggende simulerer en Intel Core-processor. Hvilket vil sige, at du kan godt køre TI Inspire og alle andre programmer, som det er, der måske kræver en Intel eller AMD-chip i stedet for. Så det skal du ikke være bange for ved at købe den nye. Jeg ved ikke, hvordan performancemæssigt Rosetta kører. Og det er ikke fordi, de programmer, der skal køre med Rosetta, hovedsageligt bruger super meget kraft. Eksempelvis TI Inspire, hvilket hun var meget. Åh, kan det køre det her? Men det kan det altså godt. Uden problemer. Absolut. Så det skal I ikke være bange for. Jeg synes lige, at vi skal teste de nye højtalere, som der er kommet i den. Hvilket også kunne være en af begrundelsen for, at du vil lette den her M2 MacBook Air over 13-tommer MacBook Pro'en. Som egentlig grundlæggende er i nogenlunde samme prisleje. Fordi det der er med den nye M2 MacBook Pro, er grundlæggende, at den kun har fået den nye chip i sig. Så det vil sige, at selve skallen ser stadig sådan her ud. Fuldstændig ligesom min 2016-model. Grundlæggende en af de eneste argumentationer, der skulle være for, at du vælger M2 MacBook Pro'eren, vil simpelthen være for at få en blæser i. Men det er ikke noget, 90% af alle folk vil komme til at mærke forskel på. Performancemæssigt med at have en blæser vil også kunne være, at den måske får 5% mere kraft spyttet ud. Så det er ikke noget, du vil mærke den store forskel på. Det er måske også stadig en anelse overkill for en M2 MacBook Air. Men jeg ved, der er rigtig mange skoleelever, der er rigtig stor fan af MacBooks generelt. Så hvis du absolut skulle vælge en skolecomputer, lad være med at smide 16-17.000, you name it, for MacBook Pro 14 og 16 tommer. Fordi det er total overkill. Så i det mindste bare gå med MacBook Air'en, og dem er stadig kunne klare jer. Men lad os lige få testet de der højtalere der engang. Og jeg er lige sammenlignet med min egen, og det er nok ikke noget, I vil kunne høre over på den anden side i hvert fald, fordi det handler jo meget om, hvordan mikrofonen den opsamler det. Men der er markant forskel i hvert fald. Så meget kan jeg sige. Så er der også kommet et lille cutout computeren til kameraet, så den nu er blevet højere. Hvilket vil sige, at den er ikke som den forrige version, 13,3 tommer længere. Nu er den nemlig 13,6 tommer. Og det er grundlæggende kun fordi, den har fået mere skærm i toppen. Jeg tror, at skoleelever vil sætte rigtig stor pris på laderen, som har to outputs, eftersom det ofte er mange, der sådan skal have laderen i på samme tid. Så det er super praktisk, at du kan sådan smide to kabler i, og jeg har egentlig også lige testet det på hendes gamle computer, og så den nye i hvert fald. Fungerer ganske udmærket. Og så vidt jeg forstår, så smider den også både sådan 35 watt ud på den ene, og 35 watt ud på den anden. Så ganske fin mængde strøm. Du kan også købe en supercharger helt op til sådan, 67 watt eller sådan noget den stil. Så den her MacBook Air også fået en helt ny Liquid Retina skærm, som har helt op imod 500 nits i skærmbelysning. Selvfølgelig er M2-chippen også lidt mere kraftfuld end M1-chippen, men jeg synes ikke, det er en af hovedsalgspointerne for, at man skulle vælge den her. Og de skriver altid selv, at den bliver hurtigere og hurtigere, men til daglig brug er det nok ikke noget, du vil lægge super meget mærke til. Og så slet ikke med sådan en entry-level MacBook, som den her jo er. Men altså, at den bliver lidt bedre, det er vel en kæmpe bonus. Men hvis du stadig har en Intel-baseret Mac, så tænker jeg egentlig, at det snart er på tide, at du så rykker over til Apple Silicon herover, fordi det er bare markant bedre. De skriver selv omkring 15 gange bedre end deres Intel-versioner. Men det er jo selvfølgelig også, fordi teknologien er fuldt med, og så er de altså også bare fuldstændig anderledes i dag. Og det er ikke for at sige, at Apple og MacBook er bare det bedste. Nej. Fordi det er nok efterhånden ved at være rimelig lige vidt, sådan samme prisklassemæssigt,
om der du vælger et Apple-system, eller om der du vælger et Windows-system grundlæggende. Så skulle den efter sigende også holde strøm i helt op imod 18 timer, og så skulle den gerne lade halvvejs op på en halv time, så det er forholdsvis hurtigt også. Den nye MacBook Air har sådan set også stadig en indgang til hovedtelefoner, så den også adgang til to USB-C indgange, og så selvfølgelig MagSafe. Jeg vil rigtig gerne performance-teste den på en eller anden måde, men det kommer jeg nok ikke til, eftersom det ikke er min. Fordi nogle gange har jeg også nogle rigtig tunge After Effects-filer, eller nogle rigtig tunge Premiere Pro-filer, eller så en gang imellem bruger jeg også Final Cut og sådan lidt af hvert. Dem kunne jeg måske godt have fyret over på, og så lige har testet den af. Men eftersom det ikke er min computer, så vil jeg grude super meget ved den, eftersom jeg skal bare overlevere den til hende med alle hendes ting på, så jeg tror bare, at jeg slutter af med testen herfra. Og så håber jeg har givet nok informationer til, at du måske har revurderet din situation omkring, om du skal have den her nye MacBook Air. Jeg synes personligt, at det er det bedste køb, hvis du absolut skal have Apples økosystem til skolecomputer i hvert fald. Rent vægtmæssigt, så er der stort set ingen forskel. Den er blevet lidt tykkere, ellers så er det stort set det samme. Den vejer faktisk mindre, den nye her. Hvad der gør det, det kan jeg ikke svare på, selvom den er sådan en større skal. Jeg sætter pris på, at du gad at se med, og så håber jeg egentlig bare, at du gerne vil abonnere på min kanal, måske smid et like, og så ses vi egentlig bare i den næste video. I'm out.